Er I klar? Ja, for sent. Hvor skal vi hen? Skarø! Nu er vi kommet til indgang, så nu skal vi lige finde ud af, hvilken plads vi skal ligge på. Så, men vi skal lige have de andre med, fordi vi er lidt i forkøbet. Så. Så har vi fået sat alle teltene op og sådan lidt. Og er i gang med at pakke det sidste ud. Så er vi lige blevet færdige med at spise aftensmad. Vi havde noget mad med hjemmefra, så. Og nu skal vi til at gøre os klar til at komme op på festivalspladsen. Så er vi kommet op til scenen, hvor det er, vi skal høre Harske Hubi her om en times tid. Så det bliver brandvarmt. Byens Skarø Festival 2024. Så er vi blevet færdige med at høre Harske Hubi og sidder bare og chiller lidt. Jeg tror bare planen er bare at sidde hyggeligt, og så skal vi tilbage i lejren, og så er i seng. Klokken den er været 1:30 eller sådan noget. Godmorgen. Det er første morgen her på Skarø, og vi har været vågne i sådan en lille times tid. Vi har lige været på børste tænder, men jeg tror bare at vi skal hygge og høre noget god musik i dag. Men jeg tænker bare at vi lige finder ud af det. Så har vi spist frokost. Mega klar. Ja, vi fik dåsemakareller og dåseleverpostej, så det var super lækkert. Ikke prøv det. Nej, det kan ikke anbefales. Og nu skal vi så ind på pladsen igen, fordi vi skal ind og høre en eller anden Carl Emil Pedersen. Jeg aner ikke, hvem han er. Har fået at vide, at han skulle være meget god. Han har lavet Amager så det er hygge nok. Så er vi kommet ind på pladsen igen. Vi har lige været nede i teltet og bare siddet og hygget. Og nu skal vi ind og høre noget mere musik. Okay, vi er lige kommet tilbage i campen efter at lave en hel masse. Vi har spillet ølbowling, og vi har fået noget tidlig aftensmad eller sådan noget. Og nu er vi lige nede for at få klædt lidt om, og så tror jeg bare, vi sidder hernede og hygger lidt. Og så skal vi op senere og høre Oland. Så jeg glæder mig til, fordi hun skulle åbenbart være god, har jeg fået at vide. Det er virkelig fantastisk. Jeg har lige bestilt en burger. Den er fuldstændig brændt, og der skulle også være ost i og alt muligt. Altså, hele bunden er også bare brændt, så det er f***ing godt. Okay, det er brandvarmt. Jeg har fået kamera og lysmand på nu. Vi er kommet ned til havnen. Tror jeg bare, vi er nede og skal hygge, og nogen skal bade. Jeg skal ikke. Min hånd blev knap nok våd. Var der nogensinde en Okay, godmorgen. Nu skal vi til at ned og bade. Vi har lige fået noget brunch. Og det var bare overhovedet ikke brunch til klokken 9 om morgenen. Så nu skal vi til at ned og bade. Og det regner, og det er pissekoldt. Men det bliver hygge nok. Det er så koldt. Så jeg tænker bare, at vi smutter derned, men jeg tager nok ikke lige kamera med. Så som jeg lige fortalte i sidste klip, så har vi lige været nede og bade. Og jeg er lige færdig i bad. Og nu tænker jeg at smutte over til den anden camp. Og ved siden af jeg sidder hyggeligt og sådan lidt. Og så skal vi have skaffet noget frokost på et tidspunkt. Så er vi på vej tilbage fra havnen, hvor der var nogen, der var nede og bade. Det er pissekoldt, og det blæser f***ing meget. Nu skal vi tilbage og høre kul i munden, så det bliver hygge. Okay, så er vi kommet ind i et lille hus, vi har fundet. Der er masser af plads. Det er fucking banger. 4 store drenge og en lille pige. Hvad? Nej, Ja, kom. Nej. Fuck, man. Kom med det. 21. 9. Okay, så er vi kommet i baren. Jeg ved ikke, om I kan høre os, men vi kan med at få noget, der hedder en Emil Special. Det
vores bartender og vores nabo, der ikke har været lavet til os. Brandvarm. Okay, 207 kroner for en Emil Special. Det er Shaker Sport med hvad? Fucking meget vodka i. 8 centiliter vodka, 10 centiliter vodka. Det er bare sådan lidt. Nej. Bare sådan lidt der. Bare sådan lidt her omkring. Det er brandvarmt. Er det koldt? Er det koldt? Det er dejligt. Er det koldt? Nej, det er YouTube. Skal lige... Så skal vi have noget lys på. Backflip, du har backflip. Høj, mere. Kom med mere lys. Dead boys from the bottom of the map. MIA USA. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said. Crazy man. Klokken den er 5 om morgenen, og vi har ikke sovet endnu. Vi er nede ved vandet. Så det er ordentligt lækkert. Jeg har jo ikke fået så meget søvn i nat, men det har været super hyggeligt. Og vi sidder bare og chiller lidt og sådan. Så skal vi ind og høre Lay Back her om lidt. Så det bliver hygge. Jeg er virkelig træt, og det har varmt, men det er hygge nok. Så men så vi lige hørt John Mogensen, det var ordentlig konge. Vi får noget aftensmad på et tidspunkt også, men jeg ved ikke helt hvad vi gør med det. Okay, så er der blevet hygget i campen, og nu skal vi tage op og høre Benjamin Hav. Der er en halv times tid til at gå på. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt der. Fuck at tage byen, jeg vil kun tage. Det er en sindssyg situation. Vi kan mærke hernede. Det er ligesom om vores fremme er kommet tilbage til Skejle. Han sagde København, den er på, hvad der sker på. Snakker lort hele tiden, giver play på. Okay, vi kom over til en butik, der hedder Ice Cold Drinks. Ret varmt. Jeg har lige fået 2 drikke til ingen penge. Fordi jeg kender en, der står bagved. Konge. Og nu har vi været inde og hørt Benjamin Hav. Sygt show. Som vi nok også har kunnet se. Og nu skal vi høre Queen of Denmark. Okay, jeg ved ikke om I kan se det. Vi er blevet en del af mågerne. Kan man se det? Ja. Men vi er blevet en del af mågerne. Vi har fået deres klistermærke. Ret varmt. Okay, vi har lige fået Strawberry Flamingo. Altså, det var noget, vi skulle have som afslutningsdrink, og det er nu. Så det er konge. Skål. Okay, godmorgen. Vi er vågen, og jeg går hjem med at pakke. Jeg har fået pakket min luftmadras og min sovepose sådan lidt, og jeg er i gang med at pakke min taske. Og så, ja, så skal vi faktisk tælle sammen, og så skal vi ned til færgen. Okay, så er vi på vej hjem med færgen. Vi er kommet ombord, og vi er snart halvvejs. Det er lækkert. Så skal vi hjem i bad og sove. Så jeg er kommet hjem fra Skarø. Jeg har fået pakket ud og skal til at i bad. Det har været fucking hyggeligt. Så jeg ved godt, videoen har været sådan lidt forvirrende, men jeg håber I nogenlunde har kunne følge med. Det har i hvert fald været vildt, og der er mange ting jeg ikke har kunne filme desværre, men det har været super hyggeligt. Så tak fordi I så med.